Det startede egentlig med, at det kan jeg selv huske, det var faktisk, at jeg skulle have fjernsyn længere og længere op. Og omgivelserne, de kunne ikke klare det. Og så er det, at man skal tage kontakt til nogen, der kan hjælpe en. Jeg er faktisk blevet ros, hvor jeg kan sidde i almindelige samtaler og snakke med folk efterhånden. Jeg ser til mange møder en gang imellem, og det, jeg kan følge med i møderne, hvad de siger i den ene ende, og forstå det, og så få det med ind, og så kan de kommunikere sammen med dem, det er da dejligt. Det er livskvalitet, der vil noget. Så hvis man hører hjemme, så er det bare med at gå i gang. Jeg har aldrig nogensinde kunne tro, at man skulle komme så langt med en investering, som jeg har foretaget med de apparater her. Jamen, jeg kan simpelthen ikke beskrive, hvor godt det har været for mig. Jeg kan ikke undvære den hver eneste dag. For mig der er det et must at have den med hele tiden. Jamen, jeg forstår ikke, at folk ikke erkender, at de ikke kan høre, fordi det gjorde jeg jo, og ud fra det, så fik jeg hjælp her ved Lars i Vestjyllands Hørecenter. Det var for mig en oplevelse, som gjorde, at livskvaliteten den steg betydeligt.